Jeg kom på dagen efter, at de franske NATO-fly havde bombet lige ude for Benghazi. Og der kunne vi se, at der havde været kampe 3 km fra Benghazis centrum. Og jeg tør godt sige, at hvis ikke, at det var sket, så kan man være imod det eller ej, men hvis ikke, at de franske fly, de havde bombet der, så havde der en helt anden situation i dag. Fordi så tror jeg, at det havde lykkes Gaddafis folk at indtage Benghazi gennem Europa og Benghazi, og så havde det været en helt, helt, helt anden situation. Det var ikke klar opfattelse, jeg fik, da jeg blev viden til, at der havde været kampe så tæt på centrum på samme dag, hvor NATO begyndte at bombe, og dermed trykkede Gaddafis soldater tilbage. Og det her, det er et billede, som jeg, en fyr, som jeg mødte, som er et meget godt eksempel på mange af de oprør, som altså med guitar på maven og RPG på ryggen. En RPG, som man ikke aner, hvordan han skal betjene, og det var kan sige, mennesker som dem, der gjorde, at jeg til at begynde med var overbevist om, at de ikke havde en ærlig chance, uanset hvor modigt og så videre, at den her fyr, der jo ikke har en bilbasis dagligt, han er, så er det simpelthen ikke muligt. Der er så at NATO gik i gang, der undrede det mig meget, at det gik så lang tid, men jeg troede, det ville være hurtigt overstået det. Det undrede mig meget, at det gik så lang tid, før det rent faktisk lykkedes for NATO, eller nogen skal sige, at få væltet Gaddafi. Det var meget overstået. Så det bølgede frem og tilbage, hvad jeg tænkte om det som jeg havde drømt om at kalde det arabiske forår, men revolutionen i Libyen.